shit. Hej og velkommen til en ny video her på kanalen Yoshi Toad. Ja. Det glemte jeg nok at sige. Glemte jeg at sige det i Jojo episode 2. Det er lige meget. Vi har i dag tænkt at lave noget slik-test, halløj. Og det gælder om at teste, hvad for noget slik man har inde i munden. Og det kan, hvis man ikke kan finde ud af det, så... Men det gælder om at få flest fri. Gør det? Ja, okay. Okay. Og hvem starter med at have eller holde sig på øjnene, eller have noget for øjnene? Hvem starter med det? Starter du med det? Ja. Okay. Så får du spirindens hale for øjnene. Fedt. Du skal huske, du skal ikke putte broccoli. Nej. I min mund. Kan du sige noget? Nej, måske skulle lige stramme kniven lidt, eller hvad det var. Ja, nu kan jeg se noget. Undskyld. Sådan der. Og så lige op her ved ørerne. Så passer det lige til. Vi skulle næsten have startet det sådan her. Det er alt for meget ventetid. Okay, kan du ikke bare holde dig for øjnene? Okay. Okay. I kan se, at jeg holder mig for øjnene. Du holder ikke. Husk på det, I kan se det. Jeg kan også godt sådan her, det skal Og vi være starter mere med trykke. sådan her. Okay. Og klar? 3, 2, Det skal helst bare være slik. Du må gerne åbne øjnene nu. Marcipan. Marcipanbrød fra Toms. Okay. Det kan man bare smage marcipan. Den... Sjov. I holder bare øje med mig. Jeg har stadig lukket øjnene. Og mund. Det må næsten være det der bolsje. Hvad for en lidt slags? Hvad for et slags? Den røde. Forkert. Du har fået et rigtigt svar, og det var marcipanbrød. Og det der... Nej, jamen, at den havde røde cirkler. Nej. No. Det er det gule bolsje. That's yellow. Nå. Ja. Er det så min tur nu? Ja, nu ved jeg, der. Her. Så jeg skal bare finde noget slik herovre. Ja. Okay. Du gør bare det. Og du må helst finde noget, som jeg ikke sådan rigtig kender. Men det tror jeg kan være lidt svært. Det tør synes. Det er jo mit slik, så ja, vi prøver. Ja, okay. Bare lyden af det, og det gør ham glad. Lidt messer. Er de røde karameller på Toms? Ja, altså det der butter, eller hvad så? Mhm. Der står i hvert fald butter. Og det kan lige sluge noget. Ja. Jeg har aldrig smagt de karameller. Sådan der. Mhm. Ja. Jeg ved ikke, om hun vinder drikke. Nej. Ned i
ind i munden med den der. Lakridsbot fra Toms. Ja, det kan man godt sige. Men Og helt alting sløret. Men det er fordi, der er sådan lidt... Der er sådan nogle guldkarameller. Ja. Og det er lidt en original at give dig sådan en. Skal vi slutte videoen? Ja. Det var bare sådan en video, som vi ikke kunne finde på noget andet. Vi kunne ikke finde på andet. Så det. Nå, men siger I pænt farvel? Allerede 5 minutter. Det er ikke godt. Nå, men tak fordi I så med. Husk at smide et like og en kommentar. Hey, husk det. Og så ses vi næste gang. Og vi siger pænt